Hej YouTube, mit navn er Mike, og i dag skal vi unbox en Rycat mus, og ja, nu er det så på hovedet, så jeg vender lige om og så lige pakker den ud. Jeg har godt nok haft pakket den op og lige se, hvad det er, men altså, fuck det, det er at se, hvad det er, jeg sager, nu lige kan få det åbne, væk med det. Sådan der. Kom så. Ja. Yeah. Sådan der. Så lad os se, hvad der er egentlig. Den ser da... Nå, lad os lige starte. Så lægger vi lige kassen her. Lad os se, hvad der er her. Jeg undskyld, hvis I ikke rigtig kan se det. Har ikke rigtig noget lys lige. Pokker det? Jeg ved ikke, om I kan se det. Hvis den lige kommer til at fokusere. Det kan ikke. Nå, fuck det. Det er i hvert fald Razer. Nej, Rycat. ID-kort. Det er et eller andet, man kan overføre penge til, tror jeg. Så det ser i hvert fald sådan ud. Fokusere. Lortekamera. Nå, fuck det. Her er brudindvisningen, hvis der er nogen, der gider at se det. I kan så ikke rigtig se det hele, fordi jeg er en faggot og har ikke rigtig noget bord, så fuck det. Væk med det. Lad os se på musen. Jeg laver lige den der. Åh, det er det her gode muse eller ledning ting. Det der holder mig godt. Sådan er så musen ud. Fokuser. Nå, den er sort. Så er der lys bag. Og der står for fanden og lortelys. Kan man ikke få til lys? Nej, kan man ikke det. Nå, ja. Der står Rycat på. Og der står, hvad den hedder der. Eller hvad der mere. Og så er der selvfølgelig lys bag og ledning. Så kan vi simpelthen få det lort op. Sådan der. Og musstikket ser sådan ud. Det kan I vel godt lide, det ser mega fedt ud. Så. Og jeg vil gætte på, den her ledning, den er. To eller en halv meter lang. Og nu vil jeg hente softwaren til den, og så vil jeg komme tilbage op på min computer. Hej, så er jeg tilbage igen. Jeg fik slået musen til, og nu vil jeg så vise, hvordan I henter dryrun til den. Eller softwaren. I går ind og skriver Rycat, og så det der fuck der bag i udtale. Mus software, og så tager jeg så den øverste her. Jeg ved ikke, hvad forskellen er, men jeg tror bare, at gå ind på den her med det samme. Så klikker jeg så på den her. Download. Det vil jeg så ikke, for jeg har hentet den. Så kommer der sådan en fil herude, hvor der står download, og så kommer det her så. Og det skal jeg så have selv gå ind og skrive, hvor I skriver. Og så kommer den, altså. Men den havde jeg ikke fucked up udtalt. Og så ser den så sådan her ud. Og det er så, hvilken lys I har dernede. Men skal vi ikke? Nu starter vi lige med den her. Det her, det er hvor hurtigt musehjul, det skal dreje. Altså, når kører ned og oppe. Og det her, det har jeg så ikke rigtig fundet ud af endnu. Jeg tror, det her er noget med, det er med hastigheden. Men jeg har i hvert fald sat den på 11. fuldt op på den der, og så er det hurtigt musen den kører som her. Hvis jeg nu trykker på 400, så flyver den til siden, tager den lige tilbage igen. Hvis I sætter den på 7 og så 1600, det er det jeg bruger, fordi det er hvad jeg kan styre. Men kommer jeg så her ind på, hvor I kan indstille makroknapper. Det er så her, hvor I laver nye makroer.
Og jeg har ikke rigtig fundet ud af, men når jeg får nu, skal jeg nok vise, hvordan jeg laver makro til en Rycat mus. Så hvad handler det der, hvor du indstiller lys indstillingerne? Jeg har ikke rigtig fundet ud af det nu, så jeg har bare sat den på den der, så blinker den selv, og så lyser den, så alle mulige farver, så lyser den alle dem her. Og det er hvor høj et eller andet ting er. Jeg ved ikke det. Jeg tror, det er noget med lysstyrke eller andet. Der står godt nok sådan en radio der, men... Ja. Fuck det. Og den er det så, hvis du har lavet en fejl, hvis du har været inde og ryddet den, så tryk bare den, så renser den det hele, og så starter den fra nye. Går ind i den her. Den har jeg så ikke fundet ud af, der er så lidt med level 0. Jeg ved ikke, hvad det er. Så er det en spørgsmålstegn, men altså... Jeg har ikke rigtig fundet ud af det endnu, så... Men her er det der, hvor du opdaterer det. Jeg har så heller ikke så meget brugt. Jeg har kun brugt dem her. Eller heller ikke det der. Jeg kunne lige ved den ene stille dem her. De to her, fordi de fungerer ikke i starten. Så. Men det var min lille vlog. Så. Men i næste video vil det være, jeg unboxer. Ja, det kan jeg så se. Men tak for at I så med. Mit navn er Mike. Hej.